Men hvem mon de allerbedst kan lide? Snøsen! Nemlig! Og det er fordi snøsen er så sød og smuk og skæg og stærk. Hvis jeg engang bliver gode venner med en snøs, så vil jeg aldrig gå fra den. Hvordan ser en snøs egentlig ud? Af banen! Her kommer verdens bedste fodboldspiller! Ja! Som du ser, du er slet ikke til. Jo, og jeg ved, at jeg er til. Det ved I bare ikke. Hvad vil du sige, hvis nogen kommer og skar din næse af? Nu skal jeg bære dig. Jeg tror ikke på bøgemanden. Jeg tror ikke på bøgemanden. Snøvsen. Du sør, Ullo. Du sør. Pernille, hvor bliver du af? Lad os komme afsted. Til Snøvsens familie. Hvis I vil have Snøvsen tilbage i live, så læg 5.000 kroner og 50 øre. Hvad er det her for noget? Det er en idiot! Men hvem mon de allerbedst kan lide? Snøvsen! Nemlig! Og det er fordi Snøvsen er så sød og smuk og skæg og stærk og klog som for. Den er så sjov, når den hopper rundt på sin ene lille tå. Og hvis I lover, at vi aldrig skilles ad, så bliver Snøvsen oven i købet Snøvseglad.